Hej så, velkommen til. Mit navn, det er Dennis Gammel 605, og velkommen til en lille omgang minigame. I denne her omgang, der er vi inde på The Hive MC, og kender man ikke den, så lægger IP'en til den nede i beskrivelsen. Og i dag, der skal vi spille det, der hedder Gravity, og det er et super, super underholdende spil. Det handler om simpelthen at falde ned igennem en forhindring. Og vi skal lige herover, det er den der bum, tror jeg nok. Gravity, yes. Som vi kan se hernede. Så er det hernede, vi skal ned igennem, og vi skal se, om vi kan ramme vandet nede i bunden her. Jeg ved ikke, hvor fanden vandet er henne her. Hvis vi nu ligger sådan her, så venter vi lige på, at det er jeres Red Dead 2 forhold. Så lige, hvad vil være den bedste? Er det her? Jeg tænker lidt, der her. Hvis vi stiller os her, så er den der. Det første fald, det er ligesom for at finde ud af, hvor, hvor er det her vand henne. Vi skal ned. Jeg tænkte, det var så tæt på, mand. Oh my god. Det har været episk. Ja. Okay, baby. Så skal vi videre til den næste her. Og det er bare at hoppe ned her. Oh shit, jeg kan slet ikke se på det her, hvad det er. Ej, crap. Den er eddermem forvirrende, den der. Hold op, mand. Hvor er vandet henne? Jeg kan slet ikke se, hvor fanden det er, jeg skal ramme hende. Det er med min nøjeren her. Holy day. Jeg tror, I følger efter dem her og ser. Nej! Okay. Jamen, så prøver vi det lige noget andet. Jeg så lige, der var et vandfald herovre. Come on, man. Lad mig nu komme igennem her. Ja, sådan, bror. Sådan. Skal den gid barbere. Så det er dejligt. Så skal vi bare ud og videre til næste portal her, så er der den der. Så må vi se, hvad gemmer der så herinde. Hold op, den ser eddermame. Ej, det var så tæt på det der. Eller det var det så ikke, fordi så havde jeg jo ramt den, kan man sige. Ej. Come on. Nej, det var rimelig skrald det der. Det var mega skrald gjort. Det var rigtig dårligt ramt det der. Come on. Jeg kan ikke se. Det er fordi, der sidder noget vindue der. Okay. Der sad lige noget vindue der, jeg ikke lige havde set. Ej, igen! Jeg skal godt lide, at jeg sidder og rykker på mig selv her. Det hjælper rimelig meget. Wow, det var rimelig skrald det der. Okay, vi prøver sådan der. Og så skal vi ind her på midten cirkus der. Ej, hvor var det tæt på, mand. Oh my god, mand. Hvordan kan jeg være så dårlig? Sådan. Og vi skal op på portalen der, okay. Kom. Nej, lad mig være. Hallo. Hallo. Men altså, det er sgu da rimelig skrald det her. Okay, og så står man bare hernede. Retry, holy. Ej, hvad det skal. Det er rimelig øv-agtigt. Jeg havde lige håbet på. Ja. Og så op på portalen. Nej. God damn. Vi skal prøve igen. Nej. Det er virkelig skrald det her. Jeg er ikke så god til det her. Wow, det var rimelig godt ramt det der. Men jeg skal åbenbart ramme ned gennem her. Nej. Lad nu være. Lad mig nu komme op, mand. Jeg skal simpelthen være lidt hurtigere. Det der morfar slow motion ting, jeg kører her, det holder altså ikke. Jeg skal simpelthen. Ej, der er allerede kommet ind igennem, mand. Hold op. Så er vi simpelthen klar til at give gas på en omgang mere herindefra. Og det bliver super, super lækkert her. Vi skal ind og hoppe, falde og alt det der. Og jeg kan se, det er en ny bane her. Jeg skal lige se her. Jeg kan ikke se en skid, fordi der er så mange. Jeg tænker lidt, at vi skal muligvis nok. Ja, jeg tænker, det bliver sgu nok her, vi skal. Her måske. Her? Nej. Jeg ved ikke. I don't know. Men lad os hoppe ned igennem her og se. Jeg tænker, vi skal lidt over til den side der. Så nu prøver vi at se, om vi kan komme igennem. Kom. Nej. Crap. Det er lige det der med at finde smuthullerne her. Jo. Og så er det bare portalen her. Ej, folk er eddermame hurtige, mand. Hold da op. Det er da helt crazy.
Ah, det var rimelig skrald, det der. Hold nu op, det var... Det er med ikke det bedste hop, jeg har lavet her. Ej. Kom så. Ned igennem. Nej. Okay, vi prøver en anden vej. Vi prøver herovre fra. Ja. Nej. Åh, vi skal helt ind der til. Okay. Oh my god, mand. Ah, rimelig skrald, ikke? Rimelig god til at hoppe der. Det må jeg sgu nok sige. Ja. Nej, jeg troede, det var vandet, mand. Så var det kraftede med en gang uld, der bare hang der. Hey, hvad skal der ske? Kom nu. We can do this. Vi kan... Oh, nej! Hvordan fanden kommer jeg hele vejen ind der? Det kunne jeg godt lige tænke mig at vide. Hvordan jeg egentlig kommer ind der. Det er simpelthen umuligt, det der. Der må være en sneaky vej ned, som jeg ikke lige kan se. Ej, hvor er det simpelthen, så skrald. Okay, vi prøver that way. Nej, det kan vi så ikke. Prøver igen. Sådan der. Her, kom nu. Ja, vi er der. Sådan. Got it, man. Vi fik den. Okay, og portalen, der ligger herovre. Tager vi portalen. Kom så. Vi skal bare ind. Så bliver vi nummer 5. Ja, sådan der. Okay. Hvor vandet? Jeg kan ikke se vandet. What? Er det den der, vi skal ramme? Nej, hvor er vandet henne? Jeg kan slet ikke se det dernede. Hvor er vandet? Er det den der bil der? Var det den bil der? Jeg håber lidt, det er den der. Sådan der. Det var det. Okay, portal, hvor er du? Du er lige herovre. Super. Videre, ind mand. Ups. Men nok kan jeg lige kigge ned, inden jeg hopper. Oh my god, mand. Igen, der sidder jeg og rykker på mig selv, kan jeg mærke. Det er mega irriterende. Jeg kan beklage, men det er super dårlig vane. Jeg ved godt, I kender det helt sikkert også godt selv, det der, man sidder og rykker rundt på sig selv. Oh my god. Okay, jeg er rimelig skrald til det her lige pludselig. Hvad sker der? Vi tager den her. Sådan der. Og så er der lige hul hele vejen ned igennem her. Sådan der. Smukt, mand. Så skal vi bare igennem her. Og så skal vi se. Der er eddermame med noget mine her. Ej, jeg tænkte lige, vi havde den i første omgang. God damn it, mand. Vi har den. Sådan der. Og så skal vi bare ned til portalen. All the way down. Ej, det er smukt det der. Der er godt nok nogle af dem, der er hurtigt igennem. Det er da helt sindssygt. You finished the game ends in 15 seconds. Åh, crap. Men vi klarede den. Vi kom forholdsvis langt, vil jeg sige. Vi nåede ikke hele vejen igennem, desværre. Men jeg håber, at I nød videoen her. Det her, det var simpelthen spillet Gravity. Og har man lyst til at prøve det selv, så ligger der altså en IP nede under i beskrivelsen. Så kan man gå ind og prøve det og se, om man er lige så god eller bedre. Jeg vil nok næsten gætte på, at I er bedre, end jeg er i hvert fald. Mit navn er Dennis Gamer 605. Tak fordi du kiggede med.